Hey, jeg kan se nogle nænder. Det må vi jo sige. Kan du? Ja. Hej, ender. Små ender. Hej, små ender. Hej, små ender. Eller små ude. Går det godt? Hej Christian. Ja. Har du styr på den? Ja. Hej, små ender. Hvor er I? Det går jo fint. Vi skal bare sige til de der terror, nogen der vi hænger bomber med. Hvad? Vi skal bare sige til de der terrorfolk derhen, at vi hænger bomber med. Hvem er? Jeg tror, de tror, det er en bombe. Hvad? Jeg tror, de tror, det er en bombe, vi har der i. Det er bare benzin. Hvad? Nej, Cecilia, jeg vil ikke have, du falder i vandet, vel? Vi skal blive hernede i båden. I vandet, det er altså rigtig, rigtig, rigtig koldt, som vi falder i det. Det er jo kun april. Det er jo kun april. Se, der er Dronningborg Breding inde. Så har vi mere. Vandet er meget stille og klart. Vi sidder her i en frisk os og totaktsrøg her. Hvad? 36. Se, man kan faktisk se, at røgen den følger med os. Skal du se det? Røgen fra motoren. Ja.